Jeg går en tur ned på engen, som jeg gør jo mange gange om ugen. To gange om dagen er jeg hernede med vores egen hunde. Og imens jeg står hernede, så tænker jeg jo på den her coronavirus, og tænker på alle dem, som ikke kan komme til hundetræning, og har måske lige fået en valp, eller man egentlig bare har nogle udfordringer med sin hund i øjeblikket, og man ved ikke rigtig, hvad man skal gøre. Der tænker jeg på, at vores hundetræning, vores online hundetræning, kan have en stor værdi og kan hjælpe rigtig meget. Og kan hjælpe rigtig mange langt hen ad vejen. Vi har også vores gæstebog, som vi er på hele tiden og hjælper hinanden. Og der er flere tusind medlemmer. Man står ikke helt alene. Og jeg vil sige, mange af de øvelser, som vi laver inde i vores VIP, som er de seks basale øvelser, vi taler om hele tiden, der kan børnene også være med. Og mange af øvelserne kan man faktisk også lave indenfor. Og inde i vores online hundetræning, der vil man også kunne finde nogle idéer til, hvad man kan lave ud i haven med sin hund, for eksempel godbidstræer, og det kan børnene også være med til. Target, det kan børnene også være med til. Der er virkelig, der er over, ja, jeg tror, der er måske 500 videoer derinde. Der kan man bare se Henrik træne en masse hunde af forskellige racer. Så hvis man har en eller anden, eller man tænker, åh, kan vide, om man kan træne det med min hund, så vil du nok kunne finde en video derinde med din egen race. Fordi vi har hjemme og væk trænet rigtig mange hunde. Men ellers så kan du også følge med herude på vores hovedside Dog Whisper, hvor vi lægger video op med Windy, med de øvelser, som jeg snakker om, som vi har også inde i vores online, hvor at vi måske går lidt mere i dybden, og der er flere, selvfølgelig en masse forskellige videoer om hunden, der hyrter og jagter, og ja, der er lidt at være. Men ude på vores hovedside nu, hvor vi lægger de videoer op med Wilma, som er vores egen bulldog, Levet Bulldog, der vil I kunne se eller smage lidt på de her seks basale øvelser, som vi laver, som egentlig bare er fundamentet til at få en god familiehund. Og når man har kommet igennem de her seks basale øvelser, så kan man jo gå videre med alt muligt anden hundetræning. Og så tænker jeg, hvorfor ikke bare gå i gang nu med at lave de seks basale øvelser, sådan så I er klar til, når I kan komme til hundetræning igen. Hvad man nu ellers vil gå til. Der er også jagtvideoer inde i vores online. Og så har vi lige i øjeblikket, der kører vi jo tilbud med 50% rabat. Og jeg synes, at man får rigtig meget for de penge. Og det er en kæmpe stor hjælp. Og så skal I være så hjerteligt velkommen til at inde i den her gæstebog, som hedder dogwhisper.dk/gæstebog. Der skal I være så velkommen til at lægge nogle videoer op. Jeres egen hund, måske hvor langt I er kommet med træningen i de her seks forskellige øvelser. Lige nu er jeg ude at gå med Nilo her. Det er en hanhund selvfølgelig. Og så har vi lille Rufus, som ikke er vores egen hund, men vi har ham, passer ham rigtig meget. Og han kører rigtig meget også ind i en del af træningen. Og vi har faktisk trænet ham, siden han var et halvt år. Så han er blevet en rigtig, rigtig god hund. Og så har vi Ibi. Det er min bulldog, kan man egentlig sige. Fordi at da hun kom til verden, der sagde jeg til Henrik, at nu vil jeg altså også have en hund. For vi har mange hunde, men Henrik er altså åbenbart den sjoveste, men jeg sagde, at hende her, det skal være min, og det er det også blevet. Så er sådan set det også overtaget lidt, kan man sige, Nilo. Men sådan er det, når man har mange hunde. Men det var bare lige en lille
tanke nu her, hvor jeg går rundt her på vores eng og lufter vores egen hunde. Og vi er jo heldige, fordi at her møder vi jo ligesom ikke rigtig nogen andre mennesker. Så vi har meget at gå rundt på her. Og vi er jo som sagt lige kommet hjem fra Miami, så vi er jo også i karantæne. Men vi møder jo heller ikke rigtig nogen her, så jeg er ude i naturen. Men kan I nu have en rigtig god søndag derude, og så håber jeg, at vi ses inde i vores gæstebog, som hedder dogwhisper.dk, mellemrum gæstebog. Og derinde, der er vi en hel masse, der kan sidde og hjælpe, hvis I har nogle problemer. Så ha' det godt derude på sådan en dejlig søndag.